Vi har både stillinger inden for lager og kundeservice, og der har vi både deltidsstillinger og fuldtidsstillinger. Derudover så søger vi ofte nogen, der har mulighed for at se sig selv i stillingen i en længere periode. Det vil sige, at der er noget fremtid i stillingerne, så du også kan have det ved siden af dit studie og regne med, at du har en fremtid også i forhold til din SU. Derudover er det selvfølgelig en fordel, at man bliver sat rigtig godt ind i opgaverne. Man kommer igennem et oplæringsforløb og er tilknyttet en fast virksomhed, så du ved, hvad det er for nogle opgaver, du skal varetage.